opgør mellem de her to hold. Esbjerg trækker fra begyndelsen, og når vi når minut 50, så er Henning Ikast fuldstændig med igen. Altså, når vi ser billederne igen, altså, du skal godt nok langt ud i forhold. Godt skydende. Man kan se det her. Han går lige op og tryk, men selvfølgelig ikke nok. Ej, Goff. Kom bare afsted. Og så tror jeg også, at han ikke er kastet. Ja, det gør jeg også. Benytter sig.